Anja, kan du berätta lite, varför är du här idag? Det er jeg, fordi at jeg er blevet meget personligt involveret i sagen også. Jeg har selv haft en hund, som er blevet dødsdømt af politiet, og i den forbindelse har Lars Bo hjulpet mig rigtig meget. Cora, som er en super dejlig familiehund, og som jeg har haft siden den var 8 uger, og den er 10 år i dag. Den kom tilfældigvis op og toppes lidt med en gravhund, der er ude og gå tur med den i august måned sidste år. Cora, den prøvede at forsvare mig. Det er helt tydeligt, den gjorde det. Og det, der så skete, det var, at den fik jo selvfølgelig bidt den her gravhund. I november måned, altså sådan cirka 3 måneder efter, at det her er sket, og jeg har betalt dyrlægeregningen, der bliver jeg ringet op af politiet, som fortæller mig, at jeg er blevet politianmeldt. Og så skal jeg faktisk afgive forklaring i telefonen. Og så fik jeg at vide, at det nok ville ende med, at jeg ville få en bøde, fordi jeg ikke havde handlet korrekt i forhold til hundeloven. Man mener, at jeg skulle have haft min hund i snor, hvilket jeg også havde. Jeg havde bare en flexline på, som knækkede på hunden, og det var der hele balladen faktisk startede. Og jeg regnede så med, at jeg ville høre noget fra politiet om en eventuel bødestørrelse af en eller anden form. Det får jeg så også. En bøde på 4.000 kroner. Og den nægter jeg faktisk at betale, og vælger egentlig, at jeg hellere vil gå i retten med den her sag. Og bliver indkaldt til en høring i april måned. Cirka 14 dage inden jeg skal til den her høring i den her retssag, så bliver min hund faktisk hentet på min bopæl. Og det er 7 måneder efter den her hændelse i august måned. 7 måneder efter bliver den hentet hjemme på mit bopæl, mens jeg ikke er hjemme. Og mens min 14-årige søn faktisk er derhjemme. Og heldigvis er mine forældre på besøg, så han ikke står alene med det hele. Men det var jo selvfølgelig dramatisk, fordi han er jo helt ud af den, og da det går op for ham, at politiet faktisk kommer for at hente hans vidunderlige familiehund, der forsøger han faktisk at barrikere døren og gemme den under et tæppe, og hvad der nu skal til for at skjule den. Han havde i så fald sagt til mig senere hen, at han ville have løbet ud af bagdøren med den. Det nåede han ikke, og den blev fjernet og har så været på internat, hvor den faktisk har været i 9 uger. Der er også mange, der er rystet over det her forløb, at der kan gå 7 måneder, før man henter en hund. For man kan sige, havde jeg haft en bisk hund, så er det voldsomt, at man venter 7 måneder med at hente den. Og det siger jo lidt om også, hvad det er for en hund, vi har med at gøre her. Det er jo ikke en hund, der går ud og bider hvem som helst. Det er en sød og rar familiehund. Den sidste sag med Cora her, den er jo fuldstændig grotesk. Dels på grund af sagsbehandlingstiden. Politiet mener, at Cora er en farlig hund, men de venter alligevel 7 måneder efter med at hente hunden. Og anbringe den på et internat med henblik på at få den aflivet. Det, der også er grotesk i den her sag, det er, at Coras ejer, hun bliver rent faktisk frifundet i retten. Og alligevel vælger politiet at aflive hendes hund. På baggrund af en forklaring, der er afgivet af en anmelder. Så det er fuldstændig usagligt grundlag. Det har intet med hundens adfærd at gøre. Det er jo udelukkende bygget på en anmelders forklaring og ejerens egen forklaring. Man kigger slet ikke på, hvad er det for en hund, vi har med at gøre her. Altså man mener, at hun skal fjernes netop for, at hun ikke er til skade for hverken mennesker eller andre dyr. Og det er så 7 måneder efter. Og det er en 10 år gammel tæve, som er blevet præmieret. Den har været avlskåret i højeste klasse. Den har været trænet som brugshund gennem hele dens livstid. Den er mor til flere kuld. Den kan ikke blive mere præmieret, end den er. Og jeg står lidt i den situation, hvor jeg tænker nu, hvis en hund som Cora kan komme igennem alt det her, så kan alle hunde. Altså, så kan alle hunde komme op og slås, hvis man kan sige det sådan. Det, der så er sket efterfølgende, det er, at jeg selv har været i retten og er blevet frikendt, så jeg ikke skulle betale min bøde. Så jeg blev frikendt her for nylig, og fik faktisk at vide, at jeg havde handlet, som man nu skulle handle, og derfor blev jeg frikendt. Og derfor havde vi selvfølgelig stor tiltro til, at Cora selvfølgelig kom hjem, at hun selvfølgelig også skulle blive frikendt. Og da hun så faktisk har været i pensionen i 9 uger, der
får jeg en opringning af min advokat, som så kan fortælle mig, at de har stadfæstet afgørelsen fra Nordsjællands politi, hvilket betyder, at hun faktisk skal aflives. Så efter att du hade blivit frikänd i rätten så väntade ni på att få hem er hund igen och att polisen skulle ändra det här avlivningsbeslutet. Men istället så får du ett samtal där man säger att hon ska avlivas. Ja. Är Cora død i dag? Cora er ikke død i dag, nej. Cora blev fjernet fra internatet. Jeg ved ikke, hvem der har fjernet hende. Men der er jo rigtig mange, der har fulgt med i den her historie på Facebook og i medierne. Og der er selvfølgelig rigtig mange, der har ytret ønske om der ikke var nogen, der kunne hente Cora, fordi at det var så skrækkelig en historie. Der var ikke nogen, der kunne forstå, hvordan jeg kunne blive frikendt, og så min hund skulle dømmes til døden. Og hun forsvandt faktisk dagen efter, eller om natten i hvert fald, efter at beslutningen var blevet taget om, at hun skulle aflives. Og jeg er blevet afhørt i sagen selvfølgelig, om det var mig, der hentede den, eller om det er nogle andre, eller nogen jeg kender, og det ved jeg selvfølgelig intet om. Og det, der så sker nu, det er, at hun selvfølgelig hun er væk. At der er selvfølgelig nogen, der har hende et eller andet sted, og jeg håber selvfølgelig, hun har det rigtig godt derovre. Kände du till hundlagen och hur den fungerade? Var du medveten om att detta var någonting som skulle kunna hända dig? Jeg havde aldrig nogensinde troet, at det var så galt. Jeg havde selvfølgelig hørt lidt om hundeloven, men slet ikke i det omfang. Og det er faktisk først, da min hund pludselig bliver hentet, at jeg bliver dybt involveret i den her sag. Og da det er, hun bliver hentet, må jeg jo selvfølgelig agere. Og skrev til vores fødevareminister, jeg skrev et brev til hende, jeg skrev til Nordsjællands politi, og satte mig ind i hundeloven. Og pludselig var det så, jeg fandt ud af, hvor barsk den her hundelov egentlig var. Og det chokerede mig rigtig, rigtig meget. Det var slet ikke klar over. Hvad er din fremste kritik mod hundlagen? Hvad er det for fejl på den? Det, jeg synes, der er egentlig det allermest forfærdelige, det er jo egentlig, at der skal sidde nogle mennesker administrativt og afgøre, om hundene skal aflives eller ej. Og det, der er lidt grotesk, det er, at min sag, som egentlig er en bødesag, for at jeg har overtrådt hundeloven, den rører i retten. Men min hund, som har en dødsdom hængende over hovedet, den bliver afgjort administrativt af nogle jurister, der sidder inde hos politiet. Og det synes jeg er rigtig rystende, fordi i virkeligheden burde det måske være omvendt, att det var min hunds sag, der røg i retten, så man ligesom fik det frem i hvert fald. Så det ryster mig rigtig meget. När någon sån här sak händer och hunden då får ett beslut på avlivning av polisen så kan du överklaga det till Rikspolisstyrelsen. Men du har alltså inte någon möjlighet att få en prövning av detta i domstol. Nej, altså man kan jo, når man starter med at klage, så kan jeg klage til Nordsjællands politi, som jeg har gjort, fordi det er den politikreds, jeg bor i, og efterfølgende har jeg så klaget til Rigspolitiet også. Men når de nu har stadfæstet den her beslutning, så kan jeg ikke gøre mere. Og det, de vurderer det på udelukkende på min hunds sag, det er, at det er et overfald. Det er et overfald, og dermed så har den skambidt en anden hund, og det er derfor, at de simpelthen vurderer, at den skal aflives. De tager ikke hensyn til, om min hund måske i virkeligheden har forsvaret mig på hundesprog. Og i den her situation, kan man sige, så er det jo meget tit de store hunde, det går ud over, for det er jo selvfølgelig dem, der bider hårdest. Så der finns alltså inga hundexperter, inga sakkunniga vad det gäller hundars beteende eller annat som är inne och gör de här bedömningarna, utan det är polisens jurister? Nej, det er kun juristerne. Altså en jurist har jo ikke noget belæg for at sidde og gøre sig klog på dels hundeskader, bidskader på andre hunde og slet ikke hundeadfærd. Politiet bruger jo masser af eksperter i alle mulige andre sammenhæng til at komme med udtalelser. Undtagen her, der er eksperten, det er en jurist, der er gået ind på universitetet, og han har som udgangspunkt overhovedet ikke forstand på hunde eller hundeadfærd. Jeg ved, at internatet har sendt en udtalelse på Cora også, hvor de vurderer, at hun er en fantastisk hund, og hun har gået i det her internat sammen med de andre hunde, og hun er slet ikke til fare for nogen, men det ser man bort fra. Cora har jo papir på, er faktisk en ufarlig hund. Den er jo godkendt i både avlsklassen og i brugshundeklassen herhjemme. Den er blevet brugt til avl, blandt andet til politiet også. Og den er faktisk eksamineret i, at den har et fantastisk sind og er super dygtig til at omgås andre hunde. I den aktuelle sag med Cora, der siger ejeren af Cora, som jo har haft med hunde at gøre, har gået til hundetræning og har været til VM med sin hunde, at den anden hund rent faktisk viste nogle tegn på aggressiv adfærd. Den var udfarende, og den gøede meget, og den sådan løb rundt i cirkler, og den havde rejst børster, og den havde alle signalerne på
på en påbegyndende aggressiv adfærd. Og det vælger man så i politiet at overhøre alligevel. Og det finder jeg dybt kritisabelt. Det er jo i sig selv katastrofalt, at man ikke lægger vægt på en eller anden form for adfærdsvurdering af hunden. Fordi det er da klart, at hvis en hund forsvarer sit menneske, jamen, så sker der måske skade på en anden hund. Men i det her tilfælde, der skete der ikke så store skader. Hunden stod bagefter, den lille gravhund stod bagefter og kiggede, og jeg kunne stå og kigge på dens skader. Og selvfølgelig er det forfærdeligt, det er slet ikke det. Altså det er rigtig forfærdeligt, at hunde bider hinanden selvfølgelig. Men nu er jeg selv inden for hesteverdenen, og vi lukker også heste på fold sammen, og der sker altså også skader. Og hvis vi skulle anmelde hinanden for hver gang en hest havde sparket en anden hest, så ville politiet få rigtig, rigtig travlt med at komme ud og aflive vores heste også. Vad säger du om det som Lars Bo har gjort och det som någon person faktiskt har gjort vad det gäller din kora? Det vill säga att man helt enkelt har befriat de här hundarna. Jamen jeg synes jo, jeg kan jo sagtens sætte mig ind i den her situation. Havde man spurgt mig for et halvt år siden, så er det ikke sikkert, at jeg kunne sætte mig lige så meget ind i det, for jeg havde ikke kendt så meget til sagen. Men det gør jeg nu. Og nu står jeg selv i en situation, hvor min egen hund også er blevet bortført, og jeg har fuld forståelse for det, Lars Bo har gjort, fordi han kæmper jo en sag for, at den her hundelov bliver ændret. Og det var jo aldrig kommet så meget frem, kan man sige, hvis ikke han havde gjort det. Så var der jo ikke sket den opmærksomhed. Der var ikke kommet den opmærksomhed på loven, som der er kommet nu. Og man kan jo også se i dag, hvor mange tilhængere der er. Og hvis man kigger på Facebook-profiler og alt muligt andet, så kan man jo se, hvor mange der støtter op om det her, som han rent faktisk har gjort. Kommer du fortsætte at engagere dig mot den? Jeg engagerer mig rigtig meget fremadrettet, og det slutter i hvert fald ikke her. Jeg heler mig ikke før, at der er en ændring af den danske hundelov, det er helt sikkert.